kommentere i på video. Så er det jo, va? Jeg bare tænker, det er stenhårdt det her. At man får det, man fortjener. Det er lige så hårdt som at arbejde for Håkon det her. Ej. Hvilken knøllelunde. Vi har en gin tonic. 2. 4. 2 til mig. På vatten det her. Du er sådan en rød opfordring, så bare lige at blæse op af her. Nej, det går ikke. Vi står i aldrig. Samler kraften på hjerne. Når du først begynder at gå op, så kører han sammen. Han tror en stik, der er på. Ja. Det går over, tror jeg.